Hej, mit navn er Brian. Jeg var på birkediæter i 2022 i juli måned, og bare for kort at fortælle, hvad det er, så er det, at man diæterer på birketræet i de her 15 dage, samtidig man drikker te, eller med til te-ceremonier. Og det er ikke en nem ting at gøre, fordi du kommer til at dykke rigtig meget ned i dig selv, og oplever dig selv på nogle måder, som du ikke helt kan forestille dig. Og især i de første dage, der oplevede jeg i hvert fald en form for frustration, længsel efter alle mulige ting, som jeg ikke kunne få. Men det gjorde egentlig også, at jeg blev stærkere og mere klar over, hvem jeg rent faktisk var. Så hele den her diæt, de her 15 dage, det gav mig en utrolig styrke. En styrke til at se på mig selv på andre måder, og et eller andet sted forstå mig selv på et andet niveau. Og det så, kan man sige, et eller andet sted har akkumuleret, når jeg kom hjem, det var, at jeg ligesom kunne prøve at se de ting i øjnene, som jeg havde det svært med. Og jeg kunne gå ind i det på en anden måde og vælge en anden retning i mit liv. Og mange af tingene har jeg simpelthen valgt at lave om, og selvfølgelig har jeg bibeholdt de gode sider. Men forskellen er bare, at nu kan jeg se det, hvor før der havde jeg et eller andet sted en blindside på mange af de ting, som jeg rent faktisk gik og arbejdede med. Og jeg vil sige, at jeg har taget nogle ret store valg i mit liv, efter at jeg kom tilbage fra birkediætaen. Det tog noget tid, før det hele landede, men da det endelig landede, der tog jeg også nogle ret store spring, hvor jeg blandt andet kiggede på mit arbejde, hvor jeg kunne se, at den person, jeg var blevet på arbejde, var ikke godt, så jeg blev også nødt til ligesom at kigge på det arbejde, og var det godt for mig? Og ud fra det, der valgte jeg at sige, okay, det var det bare ikke. Og jeg kunne også mærke, at jeg gik rundt og var stresset og sur og tvær. Og så for ligesom at lave en ændring, så valgte jeg simpelthen at snakke med arbejde omkring det og blive fritstillet. Og jeg kan mærke, det er en af de bedre ting, som jeg har gjort. Og når jeg ligesom er ærlig over for mig selv, så åbner det også nye døre for mig. Så jeg har også startet på Tobias-skolen som psykoterapeut, og jeg skal til Peru her om 2 måneder. Så der er en eller anden energi, en bevægelse, der bliver sat i gang, når vi begynder at arbejde med planter, og vi går ned på et andet vibrationsniveau. Og det er bare værd at kigge på. Det er i hvert fald værd at undersøge og se, om det kunne være noget for en. Altså, hvad er det gør, hvad der sker, og hvad er det, vi rent faktisk kan bruge det til. Så jeg var ret glad for, at jeg tog beslutningen om at tage afsted. Det var meget, meget hårdt, men med det sidste og lange løb, så er jeg super glad for det resultat, det rent faktisk gav mig. Så tak, Birk. Tak for dig.